Ej, de der postkartuser, de er super fede, men det er jo bare... dem har jeg... i en sag, vi har med. Tror du ikke, det hjælper, når det lige får lov at tørre lidt her? Se, nu har jeg været på arbejde. Sådan er det at være venstrehåndet. Med påsketusse. Ej, det var godt med lidt kaffe her. Så fandt jeg snusprogrammet. Men det er